sammen. Lægger lige lidt. Og velkommen til en ny serie her på min kanal. Det bliver en lidt anderledes serie, fordi det har ikke noget med den her by at gøre forresten. Det er sådan en serie, hvor jeg simpelthen... Ja, det var bare noget, jeg kom på. Det var helt tilfældigt. På min iPad her, som jeg har foran mig, det kan I ikke se, så skriver jeg for eksempel... Først så starter jeg med at skrive A. Og så er det første ord, der kommer frem, når jeg skriver A, det skal jeg prøve at bygge. Og så prøver jeg at bygge det. Og så næste gang, i næste episode, der er det B. Og så er det C, og så er det D, og så er det E, og så helt frem til Å. Så det er det, jeg vil bygge. Ja, det er det, jeg vil lave. Så nu prøver jeg at skrive A. Okay, så står der airwheel.dk. Ja. Så gætter jeg på, så skal jeg bygge et airwheel. Eller det der sækbord til at tænke. Så det prøver jeg at bygge. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal bygge det. Jeg ved ikke engang, jeg kan ikke huske, hvordan det ser ud uden noget. Men jeg tænker, at vi skal have nogle hjul, og det bygger vi bare ud af det her. Nej, det bygger vi ud af hjernen. Det kommer virkelig til at se grimt ud. Men det bliver sådan her. Ja, det bliver sådan her. Træ, det bliver lidt stort et, tror jeg. Ja, den der skal ikke være der. Det skal den der heller ikke. Wow, okay, det her det er fandme grimt. Det kan jeg mærke, det bliver ikke særlig pænt. Nej, men jeg ved ikke. Lav bare sådan, okay, vi laver en 2, det er et godt tal, tror jeg. 2, sådan der. Så er der bare ikke nogen midte. Så vi laver en 3. Det bliver en meget stor. Og jeg vil helst prøve at have episoderne så ulange, eller så korte som muligt, fordi ellers så tager den bare 100 år om at uploade. Det gider jeg ikke. Okay, stort hjul. Kæmpe hjul. Så tager vi bare sådan en stained clay herinde i midten. Der. Så skal vi bare have det her udenom. Det er helt afsindigt grimt. Der. Nå. Hold da helt fast. Ej, jeg troede, jeg havde en idé om, at det ville blive pænt. Men så bygger jeg sådan her udenom. Ja. Ej. Ej, det bliver grimt. Der kan jeg også bare se, hvor dårlig jeg er til at bygge. Nå, men så... Jeg prøver, ved du hvad, jeg søger lige på et airwheel. Nej, det siger det må jeg ikke. Jo, det gør jeg. Jeg ved ikke, hvad jeg skal bygge. Nej, ved du hvad, det gider jeg ikke. Men så gør vi sådan her. Eller sådan der. Bum, bum. Så er der sådan nogle trykfødderplader her. Prøv at lave lige en længere ud. Sådan der. Så laver vi den sådan der. Bum, bum, bum. Og så. Hvor den til. Okay, men altså, den er dertil. Så skal den være dertil. Fint. Sådan der. Fantastisk. Fantastisk grimt. Håber, jeg synes, det her det bliver sjovt. Eller det her det er sjovt, fordi ellers gider jeg ikke lave det. Det var bare et eller andet, der poppede op i min hjerne. Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte på. Okay, sådan der. Det var dårligt af mig. Jeg kan mærke, at den her serie, den bliver virkelig en serie, som gør sådan, at jeres øjne går i stykker. Ej, den er grim, den her. Ej, den er grim. Jeg rykker den herned. Så bliver den pænere. Fjerner vi lige den. Nej, jeg skal lige se, hvordan den er bygget. What? Den er grim. Fuck, hvor noget crap, jeg har bygget, mand. Jeg bygger den sådan der i stedet for. Sådan der. Sikke noget crap. Nej, det her, det er lort. Ja, men de der lygter der, de lyser blå, gør det ikke. Jeg kan ikke. Ej, det er helt... Ej, det...
Jeg er glad for, at vi ikke har sådan en serie, hvor det handler om, at man skal bygge en hel masse ting. Ja, okay, det har vi så. Den her. Har den nogle baglygter? Det tror jeg, den har. Har kun nogle forlygter. Dem, der allerede har nogle øjenskader. Jeg vil råde jer til at lade være med at se den her serie. Ja. Jamen, det er allerede for sent at sige nu. Nu er jeres øjne jo allerede udlagt, så... Okay. Sådan der. Nej, sådan der. Jeg ved det godt, det er mega grim. Behøver ikke skrive det i kommentaren. Det må I faktisk gerne. Nok også Airwheel, det er svært at bygge. For mig, eller for nogen. Men nogen der mener jeg mig. Hvis jeg skulle være i tvivl. Der kommer lige en ind på mit værelse. Okay, han siger ikke noget. Men jeg tænker, jeg bygger det sådan der. Det er helt, det er helt i top. Det er helt i top grimt. Jeg ved ikke, om man kan sige det. Det gør jeg. Jeg siger sådan noget. Jeg håber ikke, mine venner ser de her videoer. Sådan. Det der. Det er så sindssygt der. Og så skal der nogle blå lygter på. Ja, blå lygter. Så tænker jeg bare, at vi tager sådan nogle item frames her. Det bliver virkelig nogle små blå lygter. Så har vi noget lapis. Ja. Ja, det er sådan, det bliver. Så kan man lige stå her. Nej. Okay, men det er det. Airwheel. Ja. Pissegrimt. Ja. Nå, men det var det for dagens episode. Tænker jeg vil gøre sådan her. Bum bum. Med det her i baggrunden. Tak fordi I så med alt sammen. Husk at smide et like, hvis I kunne lide videoen. Og subscribe, hvis I har lyst. Det vil jeg blive meget glad for. Men jeg vil bare sige farvel. Vi ses en anden gang.